Velkommen hos Lindebjerg. Vidste du, at Lindebjerg er blandt Danmarks absolut største leverandører af køretøjer, specielt designet til seniorer? Hos Lindebjerg kender vi vores kunder rigtig godt. Vi ved, at man som ældre sætter pris på en god og en ordentlig behandling, samt en god service. Derfor ligger det os meget på sinde at give en god vejledning, inden du køber dit køretøj. Vi dækker hele landet, så kan du ikke komme til os, sender vi gerne en medarbejder hjem til dig. Så kan du i ro og mag prøve de forskellige modeller. Men den gode service stopper ikke her. Når du har købt et elkøretøj hos Lindebjerg, kommer du automatisk ind under vores 3-års garantiordning. Det vil sige, skulle der opstå et problem med dit køretøj, ja, så kommer vores serviceteknikere hjem til dig og udbedrer det. Og er det indbefattet af garantien, er det selvfølgelig ganske gratis. Se, det kalder vi en god og ordentlig service. Vi glæder os rigtig meget til at kunne byde dig velkommen som kunde hos Lindebjerg.